Okay, har du nogensinde givet patienter hash til f.eks. smertestillende? Nej, det har jeg aldrig prøvet. Er du for eller imod for, at læger giver hash til patienter, og hvorfor? Altså jeg vil sige, det kommer meget an på, hvilken situation man har. Hvis man kan sige, jeg kan jo ikke give hash, når det er ulovligt. Men man kan sige, hvis der er nogle patienter, som er rigtig syge, og har mange smerter, og det er det, der hjælper dem, jamen så kan det jo godt være en mulighed, men så må det jo være noget, de selv står for. Så det er ikke noget, jeg ligesom kan sige ja til, så længe det er ulovligt, fordi jeg bliver nødt til at holde mig inden for, hvordan loven er. Men hvad patienter selv gør, det er jo deres eget valg. Men hvis det blev lovligt, jamen så vil jeg da sige ja til de patienter, der har brug for det. Okay. Kender du til nogen, der bruger den metode? Jeg kender ikke nogen personligt, der har gjort det. Jeg har læst nogle artikler om patienter med kræft og døende patienter, som har brugt det og haft rigtig god effekt af det. Hvis du fik chancen for at hjælpe en patient på den måde, ville du så tage den? Altså jeg vil jo ikke selv kunne give dem hash på nogen måde. Det kan jeg jo ikke som læge. Men hvis der er en patient, der spørger ind til det, så må det jo blive noget, de selv vælger. Fordi så længe noget er ulovligt, så er det jo noget patientens eget valg. Ja. Har du nogensinde tænkt på at gøre det? Nej, jeg har ikke tænkt på at gøre. Jeg har ikke haft nogen patienter, hvor vi ikke har kunne give dem smertestillende på en anden måde. Det har jeg ikke oplevet. Så det har jeg desværre ikke. Okay, det var bare det. Super, det var lige hurtigt kort interview. Ja, det var hurtigt.